Hvis du skulle blive hård med en fra holdet, hvis hård vil du så have? Jeg tror, jeg vil give Christian Eriksen lov til at have min frisyrer i en enkelt dag. Så tror jeg faktisk, at han vil have Victors hår. Det er sådan rigtig stort og utrolig meget af det. Han vil faktisk have spyt med dig, siger han. Ja, det tror jeg ikke. Det tror jeg, det er en joke. Hvem råber højst i omklædningsrummet? Det gør Kasper Smeichel. Kasper Smeichel. Det gør Kasper. Hold da kæft. Hvem på holdet har sværest ved at binde deres fodboldstøvler? Sværest? Altså, der er nogen, der ikke gider. Du kan se, at Pione gider ikke binde sin snørbånd. Men jeg vil sige, den er sværest, det må være Lasse Schøne, fordi han har den største klumpfod. Bristen er simpelthen 10 cm lang. Der er Pione. Pione sgu da. Pione. Han binder jo ikke engang sin støvler. Jo. Det er jo Pione. De er jo heller ikke bundet nu. Ved du, hvem der siger det? Kan du huske det? Bare lige. Okay, det er bare lige, så kan jeg lige snakke med personen her. Nej, ham har jeg ikke spurgt. Er det rigtigt, at det er dig, pigerne er vildt med? Hvem har sagt det? Mange af de andre spillere, ja. Synes du, tror du, du passer? Ja, der er det Lainey nok. Ja, det passer nok meget godt. Det er sgu meget godt. Hvad gør man, hvis man virkelig skal på toilettet, og man har brugt alle sine udstyr? Det er et godt spørgsmål. Er du selv fundet på det? Så så må du holde dig. Altså, enten så må man spille kampen færdig med en mand i undertal, eller også så må man ordne det på, i bukserne.